løber bare. Bare løb. Vi er ikke dygtige nok til den slags. Pas på, close. Kom nu lidt, mand. Ej, okay, det er jo outrageous, det der. 19 dollar Fortnite. Fuck ham, der han er. Til at tage færdig. Hvad sker der to som det op, mand? Han tager bare AK. Check boathouse. Det er Jens. Sort er Jens. Sort er Jens. Hvad fuck, altså? Nej, kom nu lidt. Nej, jeg rammer ikke. Nej. Jamen, han var ikke 6 år Single. gammel. Jeg var faktisk ikke til at vide. Altså ikke, Jamen altså, Jamen, altså han defuser nu, ikke? Ja, bare til du har ødelagt spillet. Ja, det er ham, der spiller. Ja, Hvor er jeg jeg skal skal se? kommer benene ud bare rundt. Nej, hvordan? Udenfor. Jeg er bag på det. Jeg er sikker. Jeg er bag. Jeg er ikke kommet. Isse. Nej. Bare roligt. Jeg har det. Nej! Fuck, jeg fik et chok, mand. Ej, det klipper jeg det. Ja, ej, Sigurd. Fuck, hvor god med. Give me fuel, give me fire, give me that which I desire. Nej, jeg er så lort. Jeg siger dig en midt. Skyd ham gennem din midt. Yes! Yes! Jeg kan ikke se ham. Ind i hjørnet! Nej! Nej! Skyd ham, nice! Oh, holy shit! Meget gerne kick. Kitchen. Backside of kitchen. Åh, giv som! Jeg kan ikke ramme noget. Nej, knaller. Fuck, hvor er det? Hvad sker der, mand? Det var noget Jeg det fik her. fucking... Jeg fik kaj på min Ralph Lauren trøje. Nå! Ja, faktisk Harbos Collabs. Og vi spiller. Hvad er det for noget? Jo. Du skal blive ved med at holde den. Hold den mod hans. Er du klar? Hold den mod hans. Jeg var kom. Gør nu. Han gør. Ej! Nej, stod. En død kun. Bare chill her, dreng. Nej. Rolig. Ej, kan du ikke bare holde din kæft? Fuck. Hvad jeg skal gøre? Nej, jeg vil chill med bøs i hvert fald. Det er helt sikkert. Jeg troede, jeg havde slået det fra. Ej, hvor er det godt spillet. Nej, gem dig. Smukt. Hvor er det godt. Hvor er det fucking lækkert. Skav. Altså, peaceful. Nå, det er ikke. Ja da. Du er på et one-tap, man. Come on now. Fuck, hvor er det sindssygt. What the fuck? Tag pumpen og løb af. Eller shift af. Ja, nu må du gerne løbe. Løb for helvede! Må du
kæft og bare lad ham gå. Det kan jeg ikke, man. Han er fuld her. Og gem dig og kig. Knife ham. Venstre, klik. NT. Nej. Lukas. Bum, NT-sporen. Drop de granater til Ole. Problemer. One more B-man. Okay, kan du ikke lige lave return to the power liga? Ja. Jeg ved ikke, hvad der sker. Du har så livs i dag. Jeg er så fucking god. Ja. Nej. Nej. Jeg smukker ikke. Op. Jeg må til mig. Backside in. Oh, Racing! Hvor du god, mate! Nej. Okay. Hvordan var du så hurtigt med? Bro. Ej, jeg er så lort. Hvad mener du? Så peek nu, jeg flasher ham bag dig her. Peek ham. 3, 2, 1, bang. Ja, okay, det er sådan, man spiller Counter-Strike, mand. Hvor er du god? No scope. Så kom, skal vi knife fight eller hvad? Så kom. Nej, jeg har 10 bro. Hvor har han det livsvejt? Skam på nu, der lige. Nej, så. Okay, det der gider jeg simpelthen. Nej.